bare lidt til sig. Det gør det kraft og sødt. Der er der sindssygt. Sådan, Johnny! Det er stærkt, Trulle! Jeg skal gøre det sådan, hvor han lige tager skridt fra. Lidt ondt. Han overvinder sit hold. Der er ikke nogen hjerter skam bag, så man skulle tænke. Ja, vi er ikke råd til budgettet. Det er godt, Philip. Er det dig, der giver et nummer? Nej, jeg kender en del af det. Nej, men det spurgte mig, hvor du springer baglæns. Hvad så, Johnny? Han gør det. Baglæns. Han tager det baglæns, han gør. Mærk det der. Det er vildt. Jeg kunne slet ikke det der. Ikke at kunne se. Jeg synes, Bare det her slet der. det var det vildt, det der. Sådan, Johnny! Slip for. Ej, det er lidt det. Skubber han? Han samtidig? Eller holder han bare fast? Han holder fast i ham, og så skal han slippe. Han er i gang. Han er i gang. Er der galt? Han er ikke skide godt gris. Han har skidt i bukserne. Det er godt, at han fik noget rent tøj med. Længere med står op. Se nu bare at komme ind til mig. Kom så. Kom nu op, der Trylle. Du kan godt. Altså, vi har 10 minutter. Godt, der Trylle. Shit. Oj. Så nu er vi ved at få krampe i armene af det. Altså, slæver han her. Ej, hvor har jeg. Han har det godt, han har ikke. Han gør det sgu ikke, du. Han gør det ikke. Han gør det ikke. Kom så. Så bare 2 halvtimer, så hop dog de. Kom så, Johnny! Kom så, Trylle! Hvem var det, der sagde det? Så. Ej, det er tæt på. Kom så, Johnny! Kom så, Trylle! Slip. Ja, vi vil se. Ja! Gå der! Der er noget okay, det der. Han gjorde det. Det var det. Han gjorde det. Og så er jeg sammen. Han tog det baglæns, mand. Fuck, det er vildt. Det har ikke lige taget noget også. Sådan, Johnny! Det er stærkt, Trylle! Stop 2 gange, hvis du vil leve. Er der puls? Ej, det er helt stiv i kroppen, nu er der. Det er rimelig vildt, det der. Fucking hell, mand. Der kræfter det godt. Gå op i ræbet! Johnny, hiv op i det ræb, så Det er stærkt, Trylle! Det der! Kræfter er flot! Du lever, Johnny, og du er nede. Du gjorde det. Det er kræfter, vildt. Ej, hvor er det vildt. Claus, skubber du ham? Nej, jeg kan bare slet. Nu kommer bare der. Okay. Jeg kan en stor hånd. Sådan der. Sådan. Så er det roligt aften fremover, ikke? Men de tænker det døde. Jeg tror også, at følte det sådan. Jeg kan se i stykker. Kom til lappen.
Kæft, Johnny. Det tror jeg også. Godt klare det der. Han er klar på en stift eller to. Jeg tror lige den første, den siger bare ro! Tak for i dag. Jo tak. Vi ses.